Ja, velkommen til, og tak for invitationen til at komme her. Jeg hedder Christian, og jeg blev allerede spurgt her sådan lige for et øjeblik siden, om jeg kom fra reklamebranchen. Det gør jeg ikke. Jeg kommer fra IT, og er en af dem, der synes, at det her er faktisk et rimelig spændende område i forhold til at få vores dagligdag i IT til at fungere. Så hvis der er nogen af jer, der sådan kom og troede, at det handlede om nothing generelt, så kan I nå at komme væk, inden vi går videre. Så det er meget med fokus på, hvad sker der i en IT-organisation, og hvordan kan vi arbejde med nudging der? Og i IT er der sådan to steder, hvor vi sådan virkelig kan bruge det. Det ene, det er vores egne interne styring. Hvordan får vi folk til at gøre de ting, vi er blevet enige om? Det vil være mit primære fokus. Jeg ved, når jeg holder kursus, så er der mange, der sådan måske ikke lige har læst sådan nedenunder, at det handler ikke om, hvordan vi bygger IT-systemer, der nudger sygeplejersken eller sagsbehandleren, eller hvem det nu er, til at gøre noget bestemt. Så den del kommer vi ikke umiddelbart ind på, medmindre I gerne vil ind på det, altså design. Så det er mere et spørgsmål om adfærd i vores almindelige daglige arbejde derhjemme. Så det er det, der er fokus. Min baggrund er IT. Jeg kommer fra for 30 år siden. Fra Baltica var der noget, der hed, hvor jeg arbejdede med drift. Så har jeg haft en længere karriere som leder, som driftschef hos PBS og senere driftschef hos Post Danmark. Og de seneste 10-12 år har jeg så været konsulent. Så det er nok til en meget klassisk karriere. Så det er min baggrund. Og en af grundene til, at jeg sådan faldt over det her, det er, at jeg arbejder rigtig meget med processer og procesoptimering, procesforbedring, proceseffektivisering og hvad det alt sammen hedder i IT. Og man går der igen og igen og bliver ærgerlig over, det virker jo ikke. Der sker jo ikke noget. Vi falder hele tiden tilbage til, hvor vi kom fra. Der må være andre måder at gøre det på. Og jeg er ikke sikker på, at nudging er svaret på alt. Det er bare en af mange redskaber, vi kan have i vores værktøjskasse, når vi arbejder med de her ting. Så det er det, der er fokus i dag. Ja, så synes jeg, vi ikke er flere her. Jeg ved godt, det er jer, der er på webinar, I er ligeglade. Men jeg synes, vi primært for jer, der er her, at vi lige kunne køre bordet rundt, hvem er her, fordi så kan I også bruge pausen til at finde ud af, hvem er de andre, og der er nogen, man måske kunne lære noget af eller vide noget om. Så lige navn, hvor kommer I fra? Kan vi bruge mikrofonen til det, tænker Ja, det kan vi sikkert jeg. godt. Ja. Så hvis vi starter her i hjørnet, og så lige går turen rundt, så. Ja, jeg hedder Jane Kravlund. Jeg kommer fra DR. Jeg sidder ude i DR-byen ude på Amager i teknologiorganisationen, hvor jeg er, hvad hedder det, porteføljemanager og også projektleder. Så jeg arbejder sådan lidt på tværs af forskellige projekter. Tak. Jeg hedder Steffen, og jeg er systemudvikler og kommer fra Københavns Universitet. Jeg hedder Eva, og jeg er fra Danske Bank, hvor jeg arbejder som business analyst i vores IT-organisation. Jeg hedder Karin, og jeg kommer fra SimCorp, hvor jeg arbejder som en del af udviklingsafdelingen, blandt andet med processer. Okay. Jeg hedder Janne, jeg kommer fra VP Securities, er Process Excellence Manager i vores IT-afdeling. Jeg hedder Lisa, jeg kommer også fra VP Securities og er projektkoordinator. Jeg hedder Jussi, jeg arbejder i Region Hovedstaden. Jeg er jurist og sidder i DPO-funktionen. Okay, ja. Jeg hedder Merete og arbejder som projektleder i Industriens Pension. Jeg hedder Helle Mortensen og kommer fra Grundejernes Investeringsfond og er digitaliseringskonsulent. Jeg hedder Peter. Jeg kommer fra egentlig fra Amgros, men jeg er nu selvstændig. Jeg har udviklet IT-systemer for sygehospitaler, specielt på lægemiddelområdet. Tak skal I have. Jeg synes også, at vi gør det så uformelt, som I nu har lyst til. Så hvis der er noget, I vil udfordre, og noget, I vil spørge om, et eller andet, så gør vi det bare undervejs. Og så kan det være, at vi smider den der mikrofon i hovedet på jer, men så det tager vi stille og roligt ned på jorden. Godt, lad os kaste os ud i det. Kom indenfor. Og den vil så ikke, men det tager vi. Eller hvad? Der skal vi trykke lidt over på den. Jeg ser den på. Jeg tror, det er fordi, den ikke er på her. Nu er den på, ikke? Så er den på. Ja, den skulle lige over på præsentationen. Godt. Jeg vil give en lille smule baggrund. Det her adfærdsøkonomi. Hvad er det for noget?
og så taler vi om nudging. Og specielt vil jeg egentlig primært her give eksempler på nudging i IT. På kurset, der bruger vi mere tid på at tale om, hvad er det, og hvordan kan man sådan mere selv arbejde med det. Og så havde jeg en idé om, at vi sådan bagefter, dem der har lyst til at fortsætte med det, i den sidste halvdel, laver en lille case sammen, hvor vi prøver at arbejde med det her. Igen, det bliver jo sådan lige lidt overordnet, når vi kun er så få minutter sammen her. Det kursus, vi holder her, det er cirka en dag, og der bruger vi mellem halvdelen og to tredjedel på at sidde og arbejde med en metode. Men den metode når vi ikke også sådan at komme i dybden med her. Så det er det, vi skal igennem nu her. Og så skal jeg trykke hårdt. Så jeg tror godt, I kender nogle af de her eksempler, ikke? Hvor at man ved jo godt, når man får den stukket i hovedet, at selvfølgelig er de her to sorte cirkler lige store. Men det er godt nok svært at overbevise den herinde om, at det er sådan. Fordi vores bevidsthed, eller vores intuition, den bedrager os, når vi står her. Det, der helt fagligt objektivt er rigtigt, nemlig at hvis jeg tager og måler de her to cirkler, det opleves ikke rigtigt. Og der er masser af eksempler på det. En anden, det er den her, hvilke bord er længst. Der skal man ikke måle ret langt for at finde ud af, at de er lige lange. Men selvfølgelig ser de ikke lige lange ud, fordi min intuition igen bedrager mig. Den kommer med en konklusion, inden jeg har sat mig ned og været analytisk. Dem her kender I fra alle mulige Facebook og hvor de er alle sammen. Ikke? Men det er bare eksempler på det, vi skal tale om i dag. Det her det er sådan et optisk bedrag, det er forholdsvis simpelt. Men det samme gælder, når vi taler om vores intuition mere bredt. Ja. Så hvor kommer alt det her fra? Jo, egentlig er det et gammelt domæne, et gammelt fag. Det er psykologerne, som op igennem 70'erne, 80'erne, 90'erne udfordrede økonomerne. Og det skal man ikke gøre, fordi økonomerne er sådan set nogle af dem, der har det mest velbevandrede faglige domæne, i stort set vi kender til. Og de har nogle modeller, som de synes er ret gennembrudt. Så vi har den gode gamle rationelle økonomiske teori, som vi har helt tilbage fra Adam Smith og John Stuart Mill og alle de her folk tilbage i 1800-tallet, som begyndte at lave meget præcise modeller for, hvordan både samfundsøkonomi, virksomhedsøkonomi og privatøkonomi, det hænger sammen. Og det kunne vi sætte på formel, på matematik, og det virkede op igennem hele industrisamfundet. Vi kunne stort set regne ud, hvad der skete, når vi brugte de modeller. Men modellerne havde en svaghed. De tog udgangspunkt, at vi som mennesker er rationelle. At vi bruger vores analytiske sans, når vi skal træffe beslutninger. Og det, John Stuart Mill, han var sådan, der var mest præcis om det. Han definerede simpelthen det økonomiske menneske. Han siger, at alle mine modeller virker over for det økonomiske menneske. Det rationelle menneske. Og han kaldte ham Econ. Og Econ, når han har indsigt i alt tilgængelig information og har ubegrænset kapacitet, egen kapacitet, andres kapacitet til rådighed, så vil han altid træffe den beslutning, der er mest optimal for ham selv, eller det samfund, han kigger på. Per definition. Og det har vi sådan gået og bildt hinanden ind i nogle hundrede år. Så kan vi ikke forstå, at der pludselig kommer konjunkturkrise, som vi ikke kan forstå, hvor kommer fra. Jeg tror, Lykketoft var så fræk at kalde det hysteriske kællinger, ikke? Når børserne de pludselig kørte op og ned og sådan noget. Hvor kom det derfra? Det var jo i hvert fald ikke rationelt. Og det begyndte psykologer så at forske i, det var ikke vel modtaget på det økonomiske parnas. Men de siger, hvad er det for en adfærd, der egentlig kommer til udtryk, og hvor kommer den adfærd fra, når folk træffer økonomiske dispositioner for sig selv, som faktisk ikke er til deres fordel? Hvad er det, der sker? Hvorfor sker det? Og deres konklusion er meget simpel. Det virkelige menneske, det opfører sig ikke økonomisk rationelt, og træffer ikke altid rationelle beslutninger. Det kunne vi andre nok godt have fortalt dem. Men det store i det her var, at de fik så meget modstand fra hele den økonomiske teori, så de var nødt til at lave så mange eksperimenter og beviser, som vi i dag så kan trække på, for at overbevise den her modvilje fra den økonomiske verden. Man må sige, at de i dag har fået oprejsning. Vi har vel i hvert fald to, hvis ikke tre, Nobelprismodtagere blandt dem her. Og den seneste, det er jo, hvad hedder han? Ja, og det kommer lige om lidt, som står bag ordet nudging, fik den jo her i efteråret, sidste efterår,
Nobelprisen i psykologi. Så vi har, de har fået oprejsning, og man må sige, at i dag, så ved vi, at vi er nødt til at tage hensyn til de ting, de har fundet, når vi laver økonomiske modeller. Ja, det er Taylor, Richard Taylor. Der er en række bøger i det her, og nogle af jer har måske læst nogle af dem. Det bliver sådan svære og svære at lave introduktioner til det her, fordi der vil sådan sidde halvdelen i lokalet, som har læst Jytte, eller læst, Kahneman. Og så er der nogen, der siger, at jeg har for første gang, jeg skal bare lige finde ud af, hvad det her går ud på. Så jeg vil godt, hvor mange har læst Jytte, det er efterhånden. Ja, så det kan godt være, at I synes, der ikke er særlig meget nyt i dag, fordi det her er egentlig tilretlagt for jer, som sådan første gang. Nogen, der har læst Kahneman, langsomt hurtigt. Okay, ja. Så det må sige, det er sådan der, hvor der er lidt mere solidt guf i. Morten, han gør jo det, at han så gør det nemmere tilgængeligt med Jytte. Så hvis man virkelig vil arbejde videre med det her, og vil have noget med noget sådan substans i, og man helst vil læse dansk, så er det helt klart Kahneman at læse, at tænke langsomt og hurtigt, som er bogen at arbejde videre med derhjemme. Og den er, selvfølgelig er den tyk, men den er til at komme igennem, fordi der er så mange gode eksempler og så mange gode historier i den. Så selvom det er psykologisk forskning, så er den stadigvæk interessant at læse. Så den er ikke farlig. Så er der Richard Taylor, det er ham, der har fundet på ordet notch. Og som også fik, altså både Kahneman og Taylor har en Nobelpris. Det er lidt lettere tilgængeligt, måske ikke helt så solidt som Kahneman i sin præsentation. Hvis man virkelig vil det solide, så er det Cartwright. Han satte sig for at gøre det, økonomerne i sidste århundrede gjorde. Sagde, så må vi lave de matematiske formler for det her. Så det er en bog, der er propfyldt med matematiske formler for, hvornår vi intuitivt træffer irrationelle beslutninger og prøver at sætte det på matematik. Og det er jo fordi, at Dan Ariely, han har formuleret det på den måde. Den dårlige nyhed er, vi er irrationelle. Den gode nyhed er, det er forudsigeligt, hvornår vi er det. Så vi kan forudsige, hvornår vi som mennesker er irrationelle. Og selv de her forskere har jo masser af eksempler i deres bøger på, hvornår, at de selv falder i familielivet osv. igen og igen og igen. Selvom de godt ved, at nu er det en irrationel reaktion, de giver. Så det er så dybt forankret i os, så selvom vi kender alt det her, og selvom vi ved det ud og ind, så falder vi selv i, og så er vi styret af det irrationelle i os. Og det betyder faktisk, at vi kan sætte det på matematiske formler, og det er så det, de gør. Så de nye økonomiske teorier, der kan vi sådan begynde at tage udgangspunkt i, hvis der sker en aktiekrise, hvordan vil folk så reagere irrationelt osv., og hvordan kan det så modelleres. Så det man siger, det er det helt nye. Den er ret tung at læse. Predictable Irrational handler meget om det her med det forudsigelige. Og så på dansk har vi jo Jytte for Marketing. Morten han fik ret hurtigt den ud. Den har virkelig vundet mange læsere. Så læs den, hvis ikke I har læst den. Den er nemt tilgængelig og hurtigt læst. Før dem, der var det Madeleine Jellingård og Alexandra Krautvall, der har lavet en, der hedder Oplagt, som handler om, hvad betyder det her for vores evne til at lede og vores måde at lede på i organisationer. Ganske udmærket på vores. Ja, det var lidt om, hvor man kan læse noget mere, hvis man synes, at det, jeg sagde, ikke var spændende nok. Ja, som sagt, så vil vi bedrages. Og det her tror jeg, det er der jo ingen af jer, der gør. Men nu har jeg hørt sagen fra begge sider. Nu skal jeg virkelig selv lave min egen forskning. Google, literally the first link that agrees with what I already believe. Jackpot, nu ved jeg, hvad sandheden er. Og det er en bias, som vi kommer til, som hedder bekræftelsesbias. At vi ønsker at blive bekræftet det, vi allerede ved. Som enhver forsker er udsat for. Og derfor så har kildekritik været noget af det, vi har arbejdet med i 400 år. For vi ved det jo godt, at hvis ikke vi hele tiden er opmærksomme på det, så ønsker vi bare at blive bekræftet det, vi allerede er overbevist om. Det er irrationelt. Det er jo ikke særlig smart for os som mennesker, vi gør det. Vi vil være meget mere agile, hvis vi hele tiden kunne tage stilling til noget nyt, uden at bekræfte det, vi allerede havde. Eller den her lille tegning. En ubehagelig sandhed i forhold til en løgn, der er lidt mere til at have med at gøre. Det er jo sådan, vi i høj grad er nødt til at reagere for at kunne overleve som mennesker. Så det, jeg vil gøre nu, det er at prøve at introducere jer til nogle af de her biases, nogle af de her steder, hvor vi på forhånd godt ved, hvad der sker. Hvor at det er forudsigeligt, at vi vil blive ramt af vores irrationelle tænkning og adfærd.
I kender garanteret det her eksempel, så der er nok ikke så mange af jer, der lige sådan. Men hvis jeg hurtigt skal svare på, hvis I går hjem til en af jeres børn, som ikke har været undervist i alt det her eller andet, og siger, der er en sø med åkander, og hver dag så kommer der dobbelt så mange åkander i søen. Søen er fuld af åkander efter 48 døgn. Efter hvor mange døgn er den halvt fuld? Så man ikke når at stoppe, tænke, så vil man sige, det er efter 24 døgn. Hvilket selvfølgelig er forkert, for den fordobles hver dag, så det må være på det 47. døgn, at vi har den halvt fyldte sø. Men fordi det der halvt, det med det samme rammer noget ind i os, som vi kalder de intuitive biases, at der er noget, der intuitivt er rigtigt, så vil de fleste af os, 80% cirka, som ikke er sådan meget analytiske personligheder, vil falde i den her. Ja, hvor mange af jer har, når I har set den her før, faldet i den? Jeg gjorde det. Så sådan er det. Så hvis det skal, vi skal svare hurtigt, og det skal vi i rigtig mange tilfælde på vores arbejdsplads, vores liv, så er det intuition, der overtrumfer det logiske. Hvis vi har tid, så får vores rationelle del lov til at arbejde. En anden bias, vi har, det er, at vi overvurderer det usandsynlige, og vi undervurderer det meget sandsynlige. Så det ligger som en bias i os, at det er det, vi forudsigeligt vil gøre. Så hvis jeg havde spurgt jer, nu har jeg skrevet svaret her, hvad er den største sandsynlighed, at man bliver ramt af terror i Danmark eller et lynnedslag, så er det langt, langt, langt større sandsynlighed i Danmark, også i de her år, og også tilbage i 70'erne, da jeg var ung, og det var alle de her tyske og marxistiske terrororganisationer, der også opererede på dansk grund, så er det stadigvæk langt mere sandsynligt at blive ramt af et lyn i Danmark. Hvorfor tænker vi ikke det? Jo, for vi hører ikke så tit om dem, der bliver ramt af et lyn. Men er der en terroraktion, så hører vi om det alle steder. Så derfor vil vi overvurdere sandsynligheden for, at for det ene mod det andet. Eller sådan mere helt matematisk. Hvis vi slår plat 20 gange træk, så er der 1 til 1 million cirka sandsynlighed for at få plat i den her. Hvor stor er sandsynligheden for, at du får plat næste gang, hvis du har slået plat 19 gange i træk? Så skal vi op og regne. Nej, det skal vi ikke, for det er plat og krone, det er halv-halv. Så den er altid 50%. Men vi begynder at tænke i sandsynligheder, og det er ikke rigtigt, for det er en ny situation hver gang. Den begynder forfra nærmere. Så umiddelbart ville vi have tænkt, at det var en meget lav sandsynlighed, eller hvad det nu kunne være. Det er det ikke. Det er en meget, det er halv-halv hver gang. Ja. Gode historier. Efterrationalisering, det er et af de fede historier, jeg kender på dansk. Også fordi jeg som leder selv er meget intuitiv. Og når jeg træffer en beslutning, så ved jeg jo godt, det er min mave, der har truffet den. Og det gør de fleste ledere. Man træffer en intuitiv beslutning. Men det får man ikke lov til i et samfund, som har arvet rationaliteten efter grækerne. Der skal vi jo kunne forklare, hvorfor jeg træffede den beslutning. Så har vi de her berømte business cases. Vi træffede den her beslutning, fordi det var en god business case. Vi har lavet dybe beregninger, og Storebæltsbroen giver så meget tilbagebetaling, så derfor så valgte vi at lave en Storebæltsbro, eller hvad det nu kunne være. Nej, det er vrøvl. Da politikerne træffede den beslutning, så træffede de den med maven. Men efterfølgende er man nødt til, for at kunne agere i sin moderne vestlige sammenhæng, og kunne redegøre for rationelt, hvorfor den beslutning er den rigtige. Det kalder vi efterrationalisering, og det bruger vi rigtig meget tid på. Og kunne måske bruge mere tid på noget mere smart, hvis ikke vi brugte tiden på det. En af dem, der gør ondt, og det er jo specielt indimellem, så kører den her debat, hvor meget skal en chef have i løn, når de får de her store bonusser, eller de får fratrædelsesgodtgørelser. Så kører den her debat, hvor vigtig er direktøren, eller hvor vigtig er bestyrelsesformanden for en virksomhed. Og jeg ved ikke, hvordan de har lavet den her forskning, men de har lavet forskningen, som siger, at i praksis, så held og uheld langt, langt større betydning for en gennemsnitlig virksomheds succes og fiasko, end ledelsen, dens ledelsesstil og metoder. Faktisk er det forholdsvis lille indflydelse, ledelsen har på, hvorvidt virksomheden bliver succesfuld eller ej. De fleste af os vil jo sådan have en efterrationalisering. Jamen, vi kender jo Jack Welch, eller vi kender Bill Gates, eller alle de der. De var jo dygtige ledere, de fik jo den her virksomhed til at blomstre. Jamen, de er undtagelsen. Det er ikke det normale, at en leder har så stor en indflydelse på sin organisation.
Og det er bare et eksempel. Det kan jo gå hjem til chefen med. Du er faktisk ret overflødig. Nej. En af de mest velbeskrevne biases, vi har, det er tabsaversionen. Vi hader at tabe så meget, så vi ikke vil tage en risiko for at vinde. Og det er jo fordi, vi ved, at livet er farligt. Så derfor så er vi bange for at tabe. Vi tillægger en langt større værdi til noget negativt, end til noget positivt. Og en klassiker, det er den her. I får muligheden for at spille plat og krone. Hvis du taber, så får du, så skal du af med 1000 kroner. Og hvis du vinder, så får du 1500 kroner. Vi spiller 10 gange. Vil du være med? Rigtig mange mennesker siger nej tak. Men ganske almindelig sandsynlighed siger, man skal være noget af en tåbe for ikke at hoppe på den. Men vi er godt nok bange for at miste de der 10 gange 500 kroner. Og i værste fald 10 gange 1500. Men helt basalt, så er det rationelt en meget, meget dårlig beslutning, ikke at tage imod det spil. Eller den, som reklamebranchen bruger i høj grad på os. Vi kan vælge noget, der er gratis, eller noget, som faktisk er mere værd end det, der var gratis. Så vælger vi alligevel det, der er gratis. For eksempel et gratis gavekort til 100 kroner, som man kan få helt gratis, eller man kan få et gavekort til 200, selvfølgelig er det pakket lidt ind, så man ikke lige kan gennemskue det, så man skal give 70 kroner for. Så vælger vi alligevel det gavekort til 100 kroner, i stedet for at tage imod de 130 kroner, vi kunne have fået. Fordi jeg vil ikke miste noget, jeg er bange for at miste noget. Jeg er bange for at tabe. Og det her kan I finde i rigtig mange situationer. Tabsaversion. En anden bias, det er vores mentale regnskabsføring. Min gamle far, han lever endnu. Da vi var børn, så kunne han finde på sådan en søndag og tage bilen og køre til den næste by, vi boede i Gloster på køretal på Slund, for at købe billig mælk. Fordi så havde han sparet, så kom han hjem og var meget stolt over, hvor meget han havde sparet. Og vi der børn, vi synes, det var så morsomt at spørge, lad os lige regne på, hvad det kostede i benzin og kilometer. Ikke? Og så var han jo ikke sparet det store. Men inde i hans hoved var det jo to forskellige regnskaber. Der var benzinregnskabet, og så var der mælkeregnskabet. Og han havde gjort en god handel. Han var fra Sønderjylland, så de går op i sådan noget. Men hvis jeg tager en krone op, og nu har jeg, det skulle jeg have taget med, en krone op af lommen, så kan I jo ikke se på den, om den er til benzin eller til mælk. Det er den samme krone, vi taler om. Så om vi putter den ene eller den anden eller den tredje kasse, det er den samme krone. Indtil videre har vi ikke intelligente penge. Det kommer nok på et tidspunkt, hvor man kun kan bruge bestemte typer af penge til bestemte ting. Det er jo smart ord til børnene, ikke? Så du får lige så mange penge, du vil med ud at handle. Du kan prøve at købe slik, og så ser du, hvad der sker, ikke? men det har vi ikke endnu. I dag er en krone en krone en krone. Og det her, det bruger vi jo rigtig meget. Ordet budget er jo det her. Vi tager vores penge og putter dem i forskellige kasser. Og så udnytter vi den bias ind hos os. At når det er puttet over i den kasse, så må jeg ikke røre den. Og når der er puttet den kasse, så skal jeg bruge dem alle sammen inden den 1. januar. Jeg laver rigtig mange gode aftaler her i december måned om uddannelse, fordi de skal have brugt de sidste penge i det her budget. Det er jo en bias, så det basker. Det er jo helt håbløst i forhold til den rationelle tilgang, fordi det var nok smartere at tage den uddannelse, når man har brug for den, end når en bestemt kasse var fyldt. Men budget er bare en måde at udnytte en bias, vi alle sammen har. At vi faktisk accepterer den her opdeling imellem, ja, mellem kasserne. Ja. Lemming-effekten er også en af de store. Hvis alle de andre gør det, så må det være godt. Den er god. Og det lever modbranchen på og gjort siden menneskehedens start. Ham eller hende har fået det der, så skal jeg også have det. Det er ikke sikkert, det er det bedste for mig, men det må være det bedste, når de andre de vil. I ved nogle gange, de her, når der kommer en eller anden ny bog, som alle har læst, og så må jeg også hellere læse den. Måske havde jeg brugt min tid bedre ved ikke at læse den. Men fordi alle de andre har læst, så må jeg heller også. Eller også er der nogle af jer, der gør det modsat, og siger, den skal jeg i hvert fald ikke læse, når alle de andre gør. Men det er så. Og det her bliver udnyttet voldsomt i de sociale medier. Hvor mange likes kan man få for et eller andet? Fordi så må det være rigtigt og vigtigt. Og efterhånden så bliver sandhedsværdi afgjort på, hvad alle de andre synes og mener. Så på den måde, og det udnytter bare den bias, vi har. At vi vil helst være lidt ligesom de andre. Antal downloads.
menuvalg på restaurant. Jeg ved ikke, hvis I har været ude at spise sådan med nogle af jeres kollegaer, og nogle I måske ikke kender som 200%. Så prøv at lægge mærke til, hvor tit der sker det der, at den første, der vælger, kommer lidt til at vælge næsten det, de andre. Jamen, jeg tager også bare det, som Susanne skulle have. Jamen, det gør jeg vist også. Var det det, jeg havde lyst til at spise i aften? Var det det, jeg virkelig brændte for? Jamen, det er lidt, jeg vil helst ikke stikke ud, og så skal jeg også bruge tid på at læse det her, alt for grundigt og sådan noget. Det er ren lemming-effekt. At jeg ikke rationelt tager stilling, men at jeg irrationelt følger flokken. Og det her, det er der tonsvis af eksempler på. Det er så vigtigt at indgrebet af i os, at være en del af de andre, så det bliver en stærk bias. Indramning, og det eksempel, der er her, det er jo et af de kendteste eksempler inden for nudging eller inden for behavioral economics. Min svoger, han er læge, og han siger, at det er så vigtigt, hvordan jeg indrammer en besked. Han er kræftlæge. Så nogle gange skal han give nogle ret besværlige budskaber, hvor folk skal træffe nogle beslutninger. Og han kan simpelthen jo styre den beslutning, folk træffer. Ikke ved det budskab, han har, for det er jo det samme, men ved den måde, han formulerer budskabet på. Og en af de kendteste, det er den her. Der er en kæmpe forskel på, hvordan folk reagerer, hvis de bliver bedt om at tage stilling til, om de vil have en operation. Hvis jeg siger, ved du hvad, efter den her operation, der er der normalt 90%, der er i live efter 10 år. Eller hvis jeg siger det modsatte, at 10 ud af 100, de er altså døde af den her operation efter 10 år. Jeg tror godt, I kan regne ud, at hvis jeg bruger det første budskab, så er der langt flere, der siger, lad mig få den operation, end hvis jeg bruger det andet. Der står præcis det samme, rationelt heroppe, der står præcis det samme, som uanset hvordan jeg har framet det, sagt det. En mere. Jeg tager en række stykker, fordi I skal bruge dem her til øvelsen. Menuafhængighed. Den måde, den rækkefølge, jeg angiver noget på, det påvirker, hvad jeg vælger. Og en af de stærkeste studier, det er i Canada, og hvordan de har lavet studiet, det kan jeg ikke huske, men det er i hvert fald rimelig objektivt. Det var i forhold til valgresultater, at placeringen på den her stemmeseddel, og der ved hver parti med respekt for sig selv, er ret afgørende. Og jeg mener, de var helt oppe på omkring 15% kunne det flytte. Så meget for demokrati. I forhold til et rent rationelt valg. Så når I nu laver IT-systemer, så er det altså ikke ligegyldigt, hvilken rækkefølge valgene de er. Eller når I skal præsentere en eller anden strategi, og I skal præsentere nogle valg og sige, hvad kære ledelse, hvad vil I være med på? Så er det ikke ligegyldigt, i hvilken rækkefølge I præsenterer dem. Og så videre og så videre. Selve rækkefølgen kan være helt afgørende for det valg, der bliver truffet. Ja. Så var det bedst at stå øverst eller stå i midten? Eller? Det viser sig, at det er bedst at stå øverst og nederst, og ikke så godt at stå i midten. Allerbedst øverst, næstbedst nederst, og midten er lidt kedelig. I hvert fald på valgtiden. Og det er nok lidt forskelligt igen. Det er jo ikke sådan, så vi kan lave det her sådan i helt sort-hvidt. Men det var det på den her valgøvelse. Og det er også derfor, at der er noget med, om det er sjovt at hedde A og Ø og sådan nogle ting. Ikke? Altså, det er dem, de bogstaver, de kæmper om. Ja. Så er der default. Hvis noget er allerede givet, så er det dejligt bekvemt at tage det. Og noget af det kendteste, det kender vi igen fra Canada, som var en af de lande, der var tidligst ude, blandt andet baseret på den her forskning, at sige organdonation. Det er noget, man skal fravælge. Det er ikke noget, man skal tilvælge. Og i Canada ligger de på 60-70%, der har tilvalgt, eller der står som organdonorer, og i Danmark ligger vi jo på 20-30%. Fordi man skal i Danmark tilvælge det, og i Canada fravælge det. Det er præcis den samme beslutning. Jeg som individ, om jeg bor i Canada eller i Danmark, så er det jo den samme beslutning. Der er jo ikke, altså, og når jeg først er død, om mine så organer de skal bruges i Canada eller i Danmark, det er jo lige meget. Så rationelt er det den samme beslutning. Alligevel så ændrer det er omkring 50% af folks valg. Den her debat kører om fagforeninger, den kører om folkekirken, den kører om alle de ting, hvor der ligesom er givet default. Og det er jo også noget af det, vi kan udnytte i vores organisationer. Ja. Forankring. Hvor starter tingene? Jeg har lige købt nyt hus, så jeg har været udsat for det, så det basker. En ejendomsmægler med respekt for sig selv sætter jo et anker, som han godt ved afgør, hvad jeg vil give. For det at flytte sig langt væk fra den pris, han starter med, det er svært.
Så det er ret afgørende, hvor jeg starter. Og det skal jeg jo vide. Jeg kan jo sagtens forhandle voldsomt ned på den pris. Men jeg er allerede en bias om, at det er nok i nærheden af det her, når han har sat den pris. I kender det måske også, det gør jeg så også, når det er med det her med huset nu, vi så er i gang med at skal have det malet og alt det der. På en eller anden måde, så er 5.000 kroner ingen penge lige nu. Sådan en håndværker kan nemt få en opgave hos mig lige nu for 5.000 kroner. Og sådan i en normal situation, hvor jeg ikke har de her store beløb kørende ind i hovedet, som jeg har, når jeg køber hus, så er 5.000 kroner rigtig mange penge, og så ligger vi og forhandler på de sidste 200 kroner. Det gør jeg ikke lige nu. Hvorfor gør jeg ikke det? Jo, fordi jeg har et andet anker i hovedet, der hedder millioner og ikke tusinder. Så det her med at spare 100 kroner på en bil, der koster 100.000, det er præcis de samme 100 kroner, som hvis I sparer 100 kroner på en biograftur. Det er de samme penge, vi er enige om det. Og 100 kroner, 100 kroner, 100 kroner, 100 kroner. Så de må jo lige vare værd. Men når det er bilen, så kan jeg godt lige plus minus 1.000. Mens hvis det er biografbilletten, så er jeg absolut ikke med på plus minus 1.000. Det er da irrationelt. Vi er nemme, ikke? Det her, det bruger reklamebranchen helt vildt, selvfølgelig. Ja. Den her, den er meget det er kendt fænomen, og I har nok også lagt mærke til, at det er sket også her i København, at der er pludselig kommet sådan en del restauranter, der har sådan en enkelt meget dyr ret. Og så har de sådan nogle standardretter og nogle billige retter. Der er ikke særlig mange, der tager de der meget dyre retter, så det er sådan set ikke fordi, de regner med at sælge af dem. Men det, der sker, når jeg kigger på de her tre kategorier, det er, jeg tænker, skal jeg ikke være god ved mig selv og så tage den midterste? Havde der ikke været den dyre ankeret der, så havde jeg måske taget den billige. Men det udnytter de jo. Ikke fordi de regner med at sælge den, men bare for at sælge flere af dem, der er middeldyre. De sætter ankeret et andet sted. Jeg ved, er nogen af jer, der lagt mærke til det? At efter alt det her nudging er kommet til, så er der kommet en del af de der dyre på helt almindelige restauranter. Så har de pludselig sådan en ret, der er lidt dyrere end alle de andre. Og det virker, siger de. Så vi er nemme. Ja. Tilgængelighed, det der er mest præsent op i hovedet, det vi kan huske senest, tydeligst, det præger vores valg. Det giver næsten sig selv. Altså, så der er masser af det her, det giver sig selv. Vi hopper bare i alligevel. Ikke? Og jeg kan ikke huske, jeg tror det er Kahneman, der har det her eksempel med evaluering, hvor at han sagde til sine studerende, at inden de lige skulle lave den her årlige eller halvårlige evaluering, så skulle de komme med tre eksempler på, hvordan han kunne gøre sin undervisning bedre. Og det var en af de her psykologer, der forskede det her. Så han havde godt regnet ud, at det der ville ske, det ville han få bedre evaluering hos det hold, end han ville få et tilsvarende hold, hvor de ikke skulle komme med forbedringsforslag. Hvilket jo er irrationelt, for hvis man har tre forbedringsforslag, så er det fordi, det kan gøres bedre. Men det, at man har været hele undervisningen igennem i hovedet og taget stilling til det, så, og måske er det også lidt svært at finde forbedringsforslag, hvis man er studerende, så siger man, det var nok en god undervisning. Han var godt nok en dygtig underviser. Og så fik han fra en skala fra 1 til 5, en helt karakter højere. Alene ved det lille trick. Fordi det var tilgængeligt i hovedet. Så det er det her med tilgængelighed. Hvis det er nemt at få adgang til informationen, så vil den vinde. Og den sidste var den her med bekræftelseskævhed, som vi også som vi startede med. At vi vil helst bekræftes i det, vi allerede ved i forvejen. Det siger vores bias. Det gør livet nemmest at leve. At vi ikke hele tiden skal overraskes og hele tiden skal udfordres alt for voldsomt. Så vi vil gerne bestyrkes i vores eksisterende viden. Og nogen vil jo så kalde det stereotyper eller fordomme. Og det her eksempel, det er også et eksempel fra en af de her bøger. Linda, hun er 31 år, single, åbenhjertig og meget kvik. Hun har hovedfag i filosofi. Som ung var hun dybt optaget af spørgsmål om diskrimination og social retfærdighed. Hvad er mest sandsynligt? Linda er bankassistent, og Linda er bankassistent og aktiv i kvindebevægelsen. Folk hopper simpelthen i. Selvfølgelig er det ikke mest sandsynligt, hun både er bankassistent og aktiv i kvindebevægelsen. For der er langt, langt, langt flere, som er bankassistenter uden at være bankassistent og aktiv i kvindebevægelsen, end der er det andet. Så det er selvfølgelig mest sandsynligt, fordi det er 100%, at hun er bankassistent, så kan det også være, at hun er aktiv i kvindebevægelsen. Men vi falder i helt basalt, fordi det er sådan en bekræftelseskævhed. Når hun er sådan en type, ja, så er hun nok med i kvindebevægelsen. Eller hvad det nu kan være. Så det skal bekræfte vores fordomme. Ja, selvom det er selvfølgelig matematisk, at volapyk
Ja, det er sådan dem, jeg har en enkelt med, som nu er vi IT, så vi skal lige overoptimisme med. Og nogle af jer arbejder med projekter, hørte jeg. Det er ufatteligt, hvor mange gange vi er sikre på, at netop det her projekt kan vi gøre bedre end de 10 andre projekter, jeg tidligere har været projektleder på, eller jeg har siddet styregruppe for, eller hvad det nu kan være. At den her gang, der er forudsætningerne der. Den her gang, der har vi erfaringerne. Nu gør vi det. Og vi gør det, altså jeg gør det også. Så er der nogen af jer, der ikke gør det? Er der nogen af jer, som er realistiske i jeres, altså helt reelt realistisk, når I kigger tilbage bagefter, i jeres økonomiske, tidsmæssige, ressourcemæssige estimeringer? Det er ikke sikker på, at man er der. Yes, og det er det, der gør det endnu sværere. Jeg er nemlig helt sikker. Selvfølgelig kan jeg det. For når jeg ser sådan objektivt på det, så skal vi bare lige det, og bare lige det, bare lige det, og hun kan, og han kan, og så er vi der, ikke? Men al vores erfaring, alle de projekter, jeg har ledet, har vist, at sådan er det jo ikke. Og alligevel, så falder vi. Og IT er jo selvfølgelig den mest udskældte branche i alt det her, det er klart, ikke? Svaret er selvfølgelig, det er lidt mere komplekst, det vi går og laver, end at bygge en Storebæltsbro. Så selvfølgelig er der nogle grunde til det. Men alligevel, så er det bare vores overoptimisme. Og den er god, og det er den, der gør, vi overlever. Det er også den, der gør, vi overhovedet springer ud i de her projekter. Og så havde jeg vidst, hvad jeg gik ind i, da jeg skulle flytte. Så var jeg død i det hus. Altså. Så, eller hvad I nu går ind i. Vi havde ikke bygget Storebæltsbroer. Vi havde ikke truffet nogen af de her beslutninger. Så vi træffer beslutninger med maven, og vi er overoptimistiske, når vi gør det. Og det er det, der driver vores samfund videre. At det så slår os gevaldigt i nakken, når vi så begge kaster os ud i det. Det er sådan noget andet. Ja. Så man har lavet nogle eksempler på projektledere, hvor man bad dem om at vurdere et projekt, de selv skulle lede, og så et projekt, hvor det var en kendt kollega, som skulle lede det, og hvor man udefra sådan nogenlunde objektivt synes, de var sådan nogenlunde lige dygtige normalt, hvis man kigger på deres erfaringstrack til at lede de her projekter. Man var dobbelt så optimistisk omkring ens egen evne til at lede et projekt som en kollega. Dobbelt. Men det er ikke bare 5%. Dobbelt. Jeg tror dobbelt så meget på selv, som jeg andre. Og det ligger inde i mig, og jeg tænker engang over det. Tror. Ja, det er nogle af de her biases. Der er voldsomt mange af dem, så det er desværre ikke så nemt, så vi lige kunne sætte hele vores DNA på formen. Og det er også skønt, det ikke er sådan, vi mennesker. Så jeg har bare taget nogle af dem, der er de mest sådan omdiskuteret og mest, hvor der er lavet flest eksperimenter. Et godt sted, det er faktisk på Wikipedia, hvor de sådan ligger, eller de, vi, burde man jo sige, for alle har, er jo med til at skrive Wikipedia, og opfanger, når der har været nye forskningsresultater, der har fundet en ny bias, så prøver de at få den ind på den der list of cognitive biases. Det er en meget lang liste, men den giver nogle idéer om, hvor er det, vi er forudsigeligt irrationelt som mennesker. Ja, og ordet bias, vi har det ikke på dansk, en skævhed eller en hældning eller en fordom, jeg ved ikke, hvordan man skal oversætte det bedre end det. Kommentarer, spørgsmål, ja, dem af jer, der har læst alt det, der er jo ikke så meget nyt, men for jer andre, så håber jeg, at det er lidt en øjenåber, at det er det nudging, det betjener sig af. Så. Da psykologerne de sådan i 70'erne skulle, 70'erne og 80'erne skulle til at finde ud af, hvad er det her egentlig for noget, så beskriver de det som to systemer. Og det er ikke sådan, at jeg kan skære hjernen op og så sige, så ligger system 1 og system 2 herinde i hjernen. Det er mere som to måder at agere på, måder at tænke på, måder at tage ting ind på. Men de taler om to systemer. De taler om det intuitive system, som er det system, vi lige nu har set effekterne af. Og så taler de om det rationelle eller det reflekterede system. Det intuitive system, det har jeg dybest set ikke kontrol over. Når jeg spørger om, hvor mange dage der er gået i forhold til de her søanemoner, eller hvor meget det var, at de var halveret. Så hvis jeg hurtigt svarer, så har jeg ikke haft kontrol. Jeg har ikke noget at tænke. Jeg siger, det var 24 dage. Det er ukontrolleret, det svar. Hvis jeg havde kontrolleret, så havde jeg sat mig ned, og så havde jeg lige prøvet at regne på det. Nå ja, det er selvfølgelig. Det 47. døgn. Hvor at det rationelle system, der ved jeg styrer selv processen, jeg kontrollerer, hvor langt jeg er i min udredning.
i min analyse. Jeg kan følge trinene, så at sige. Det intuitive system, det er dejligt nemt. Det gør det bare for mig. Jeg skal ikke bruge tid og kræfter på det. Hver gang vi skal lave noget analytisk, så ved vi godt, det er anstrengende. En dag, ved jeg ikke om I, men jeg er en gammel mand efterhånden, så jeg kan mærke det. En dag, hvor jeg har skulle hele dagen arbejde analytisk, så er jeg dødtræt om aftenen. Det kræver ekstremt meget herop, og hele tiden at være analytisk, og hele tiden skulle være beregnende, og bruge modeller osv. Hvor at hvis det var en dag, hvor jeg har gjort det, jeg plejer, og truffet lige så mange beslutninger, så kommer jeg hjem og har lidt mere overskud, når jeg kommer hjem. Det er fordi, at det kræver rigtig meget at bruge det analytiske system. Det intuitive system, det bruger associationer, det bruger ikke logik. Det prøver at sige, er der noget, der ligner, som jeg har set før? Er der noget, der er tættere på mig eller længere væk fra mig? Er der noget, som det plejer, når det er sådan, så plejer det at være sådan. Altså det, vi kalder tommefingerregler. Når det der sker, så plejer det der at ske. Det bruger det intuitive system, det er mønstergenkendelse. Det er også det, vi kender fra kunstig intelligens, machine learning og sådan noget. Det her mønster, ind igennem maskinen, resultat. Så det er bare mønstergenkendelse, og så vores reaktion på det. Hvor at det rationelle system, det er en logisk række af slutninger. Det vi kalder deduktion. Vi bruger regler, og så tager vi de data, vi kender, putter dem ind, og så beregner vi os, selvfølgelig sker det inde i hovedet, frem til resultatet i en eller anden grad. Derfor bliver det intuitive system hurtigt, det rationelle bliver langsomt. Det er derfor, at Kahnemans bog hedder At tænke hurtigt og langsomt. Det intuitive system, det er ubevidst. Det handler også, når jeg selv har sat mig selv på autopilot, mens det rationelle, der er jeg i det. Jeg er selvbevidst, jeg ved, hvad jeg har gang i lige nu. Og det intuitive system, det baserer mig på de færdigheder, jeg har bygget op. En fodboldspiller, hvor bolden kommer der, og jeg bare lige rammer den lige på, og så rører den ind i træerne. Det er altså ikke fordi, han står op og laver en beregning af banen, og tænker, så skal jeg ramme den cirka derpå med den her vinkel og med den her kraft, så rammer den med den bane ind i, så er kampen sådan set slut i mellemtiden. Det er en færdighed, som hvis man træner længe nok, så sidder den der bare hver gang. Eller næsten hver gang. En fodboldspiller sige. Hvor det rationelle, der må jeg hele tiden skal ud og finde de regler, der styrer den her logik. Så kan man sige, nu har jeg jo sådan lidt karikeret det intuitive system. Men det intuitive system, det er det, der gør, vi overlever. Uden det, så vil vi døde af overanstrengelse. Hvis vi hele tiden arbejdede over i det rationelle system, så dør vi. Det er vi slet ikke bygget til. Vi er bygget til, at langt størstedelen af det, vi skal tage stilling til dag ud og dag ind, det sker på vores færdigheder og vores intuition. Så det er en enorm styrke, vi har. Det skal man også huske, når man sådan begynder at læse alt det her. Kommer en lille smule tilbage til det. Det intuitive system, det træder til, når vi enten mangler information, når der er stor usikkerhed, eller vi skal gå stærkt. Så bolden, der kommer ned, jamen jeg har ikke en masse information om banen, det er usikkerhed om konsekvenserne, altså hvis jeg rammer på den ene eller på den anden måde, og det skal gå stærkt, så sparker jeg og bruger bare det, der er i mig, som hele kroppen har lært, det mønster, den engang har lært, og så rammer den. Det er et eksempel på det. Ja, og det betyder, at vi bruger de her tommelfingerregler og kvalificeret gæt, uden at rigtig lægge mærke til det. Og de er altså uundværlige for at undgå mental nedsmeltning. Det vil vi få, hvis vi altid skulle handle rationelt. Og der er jo visse diagnoser, der i høj grad handler om, at man har alt for meget af sig selv herover. De folk, de er jo nødt til at sove meget mere og kan klare langt mindre end resten af os. Yes. Så hvis man sådan skal tegne det, det er måske sådan lige lidt for pædagogisk, men nu har jeg gjort det. Så kan man sige, at vi har det her, det langsomme system, og nu er jeg placeret det op i hovedet, det er måske ikke helt fair, og det intuitive system, det er placeret ned i kroppen, men det er sådan bare for at illustrere det. Og det, den rationelle adfærd, den har vi her, og den tillærte adfærd har vi her. Nu skal vi til at nærme os det her IT, fordi grunden til, at vi er her, kunne jeg høre for de fleste af jer, det er, at I gerne vil være med til at påvirke adfærd. Der er en bestemt adfærd, vi ønsker at opnå. Og nogle gange så kan vi gøre det med at installere nogle værktøjer, andre gange så kan vi skrive nogle fine procesbeskrivelser, og andre gange så kan vi træne folk. Men det virker bare ikke altid, og det ved vi jo godt. Så vi vil gerne påvirke adfærd. Og det vi gør, når vi bliver undervist, og det er jo en måde at påvirke adfærd på. Hvis man læser på universitetet eller andet, så er det jo
for at påvirke ens adfærd og ens evner fremadrettet. Det er, at vi taler til det rationelle system. Vi føder det rationelle system, vi får bygget de her regler op, vi lærer folk at arbejde regelbaseret. Så undervisning er en måde at påvirke adfærd på, en rigtig god måde at påvirke adfærd på, den går primært på det rationelle, når vi gør det. Selve det at stille viden til rådighed, det gør vi jo rigtig meget. Og specielt hvis man arbejder mere i professionen, så handler det om at have viden lige, altså jeg tror Bill Gates kaldte det knowledge at your fingertips. At det er lige her, når jeg skal bruge det. Det hjælper mit rationelle system til at træffe rationelle beslutninger, i stedet for når den her viden mangler, så ryger jeg herned. Så det at stille viden til rådighed er en måde selvfølgelig at påvirke adfærd. Det ved enhver, der bor i Grundtvigs land. At hvis vi giver viden, så påvirker det adfærd. Så det er gode måder, men det er noget, vi gør for at overbevise. Undervisning, det er noget, vi bruger til at overbevise om et eller andet. Vi bruger beviser til at overbevise. Hvis vi, ja, den der kommer vi lige tilbage til. Hvis vi vil påvirke det intuitive system, så er træning det stærkeste. Hvis I vil lære at spille, at blive excellente til at spille musik, eller til at spille fodbold, eller til jeres job, så træning, træning, træning. Bliv ved, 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 ved. Jeg havde nogle år, hvor jeg havde en leverandør, som inviterede mig til golf en gang om året. Og det var den eneste gang om året, jeg spillede golf. Det betød, at jeg røg ud på den der 9-hullers til træning hver gang. Så jeg kom aldrig ud på den der 18-hullers. Og så stod ham der, træneren, og fortalte mig præcis, hvordan jeg skulle gøre, så stod jeg og trænede det der. Det hjælper jo ikke at træne en gang om året, hvis jeg vil påvirke det her system til at opbygge færdigheder. Så skal jeg jo stå der, det er derfor, der er folk, der står derude hver lørdag, ikke? Igen og igen og igen og igen for at forbedre deres handicap. Jeg træner det intuitive system, jeg bygger færdigheder ind i det, sådan så det bare reagerer rigtigt, når det møder en bestemt mønster. Hvor gode er vi til at træne i IT? Det er meget, meget lidt træning, vi laver. Vi går rigtig meget på kursus, ikke? Men hvad er det for en type kurser? Det er de her op. Der er meget lidt træning. Jeg arbejder fx rigtig meget med problemløsning. Det at løse et problem, jamen jeg kan da godt undervise i Kepler-Trego eller Ishikawa eller alle mulige fine metoder i, hvordan man løser et problem. Men jeg skal bare hilse at sige, at de virksomheder, hvor jeg har gjort det, der er de ikke blevet dygtigere. De virksomheder, hvor vi har trænet dem og udsat dem for 2500 IT-problemer, som de skulle træne de her metoder op på, så det kom ind og blev en del af ryggraden, de bliver dygtigere til at løse IT-problemer. Bare et eksempel. Det kunne være projektledelse, det kunne være estimering, det kunne være og så videre. Alle de her ting. Så træning er en helt basal ting, som vi ignorerer i IT. Fordi den koster penge, ikke? Tid. Ja, tid, det er penge. Og så er det jo her, at det der nudging kommer ind. Tænk, hvis vi nu kunne, ved at placere ting i omgivelserne, få folk til at falde tilbage på deres intuition og gøre det, vi gerne vil have dem til. Altså udnytte det intuitive system. Så kunne vi måske få nogle af de her processer til at fungere, som vi gerne vil have til at fungere. Så nudging er et eksempel på noget, der går primært mod det intuitive. Hvis vi vil have ting op i det rationelle, så kræver det en forstyrrelse. Det rationelle, det skal forstyrres, det skal vækkes. Sig hov, lige et øjeblik, nu skal du ikke bare gøre, som det intuitive siger. Nu skal du lige stoppe op og lave den her beregning eller analyse, eller hvad du nu skal. Så forstyrrelse er også en vigtig ting, hvis I vil bygge adfærd. Så man kan sige, at de fem håndtag, I har, der er nok også andre, men de fem hovedhåndtag, I har, når I skal arbejde med adfærd, det er de her fem. Sørg for, at der er viden og systemer og værktøjer, sørg for undervisning, sørg for træning, og så måske nudging. Det er så det, vi fortsætter med resten af den her lille time. Yes. Så, ja, nu er det fordi jeg selv underviser en del i IT, ikke? Jeg synes, det er et rigtig godt eksempel på, hvor vi underviser for meget og træner for lidt. Systemer, vi har masser af systemer, der skal hjælpe folk til at træffe de rigtige beslutninger og gennemføre de rigtige handlinger. Projektstyringssystemer, service management systemer, strategisystemer osv. osv. Det er også en god hjælp til at træffe de her beslutninger rigtigt. Og så kommer der mere og mere det her med simulatorer, altså hvor man kan træne forskellige kompetencer inden for IT ved at simulere dem igen og igen. Og så er det det her nudging, vi fortsætter med nu. Ja, jeg kalder... Nu går jeg tiden lige... Jeg kører lige lidt videre, så tager vi pausen. Ikke? Jeg kalder nudging for tilskyndelse, for jeg synes, det er svært at finde et godt dansk ord. Det at blive skyndet til noget, tilskyndet, det er et gammeldags ord, det ved jeg godt.
Så vi lever nu i en tid, hvor at det, alt det arbejde, vi normalt brugte intuitionen til at lave, det sætter vi systemer og robotter og alt muligt andet til, eller sender det til Indien. Så det arbejde, der er tilbage til os, det er det rationelle. Og psykologer påstår, at det er derfor, vi har den her enormt høje stress og udbrændthedssyndromer, som vi har. Det er meget forholdsvis basalt, hvis det ikke bygget til som mennesker, det arbejdsliv, som vi i dag står tilbage med. Og det bliver jo ikke bedre nu her de kommende år, hvor vi får robotter til også at tage almindelig sagsbehandling. Men det er sådan, det er. Fordi vi er ikke rationelle, vi er ikke viljestærke. Dem af jer, der har prøvet at gå på slankekur, ved det. Vi har en meget begrænset kapacitet. Vi troede i 70'erne og 80'erne, der påstod vi jo, at hjernen var uendelig i sin kapacitet. Det har både psykologer og neurologer siden måtte trække til sig igen. Det var noget vrøvl. Det er faktisk en ret begrænset kapacitet. Det er kun i ekstreme situationer, at vi har det her med, at vi kan leve et helt liv igennem på nogle få sekunder. Altså hvis I har været ude i trafikuheld eller sådan noget, så har I nok oplevet det her. Pludselig så kørte det hele igennem, og så kunne hjernen noget helt vanvittigt på ganske, ganske få sekunder. Men det kan den bare ikke til daglig. Det kan den kun i ekstreme situationer. Og det er jo det, man troede. Man troede jo, altså, ja, folk tog LSD og alt muligt andet for at se, om de kunne komme op i det der niveau. Men det har vist sig, at det kan det ikke. Så, vi har altså brug for nudging. Og nudging, det kommer ordet, det kommer fra elefanter. Dem er der, som har læst lidt om det. Ved, at Taylor, han brugte ordet, fordi at forældrene, de sådan giver nogle kærlige skub til de der børn, når de ikke lige ved den rigtige retning. Så får de lige et skub der med den der ret stærke snabel. Og det er det, vi kalder et notch. Altså et skub i den rigtige retning. Så det er det, vi mener. Så en eller anden indgriben, som ikke burde betyde noget, men gør det. Fordi der er en bias. Der er tre kriterier, som i hvert fald de der lidt mere dydige notch-folk, de går op i. Og der er selvfølgelig noget etik omkring det her, at hvis vi kan udnytte, at andre mennesker reagerer på en bestemt måde, så bør vi også være etiske omkring det. Så i den der lille øvelse, vi har, der vil jeg bede om at vurdere de notches, I kom frem i. Er de gennemskuelige? Kan man se dem? Når der ligger sådan en lille flue i tissekummen, så kan man jo se den. Jeg bliver ikke snydt på den måde. Den ligger der, for jeg skal ramme. Det er transparent, at den er der. Jeg skal kunne fravælge den. Ja, nu vil jeg ikke give billedet, vel? Men det kan jeg jo sådan set gøre, hvis det passer mig med den der flue. Ikke? Og så skal vi have en fornuftig tro på, at det her det gør det bedre for os. Enten i hvert fald for individet, eller for os alle sammen. Så det er jo ikke for, at vi skal manipulere, som i nazismens tid eller sådan noget. Folk hen i en eller anden. Så det er ikke masse suggestion, vi er ude i. Så det er de her tre krav. Transparent. Man skal kunne vælge det fra, hvis man ikke vil. Og man skal kunne, det skal forbedre velfærden. Yes. Jeg vil gennemgå nogle kort gennemgå nogle eksempler fra IT, og så kan I selv. På nær en enkelt af dem, så er det nogen, jeg selv har været med i alle sammen. Så det er sådan nogle, jeg har forsøgt. Og det er ikke alle sammen, der har gået godt, men det er sådan kort. Udnyt det her med sandsynlighed og tilfældigheder. Der er rigtig mange gange, hvor at vi sætter noget i drift, som ikke skulle have været sat i drift. Så har vi en fin change management proces, har I garanteret alle sammen i jeres IT-organisation, og så skal vi følge den, og det skal godkendes, og der skal laves alt det her. Det man nogle gange kan komme afsted med, det er at sige, den ændring du laver her, hvor mange gange har den medført fejl tidligere? Det er nok til, at folk kan stoppe op. Fordi jeg tror jo altid, at min ændring, det er jo sandsynligt, at min ændring er både overoptimisme og sådan i det hele taget sandsynlighed, at jeg overvurderer det. Det er negativt og undervurderet positivt, og det skal jeg så sørge for her at udnytte. Tabsaversion. Den her har jeg prøvet én gang, og jeg drømmer virkelig om at prøve at lave det igen. Så jeg har garanteret de her sagsstyringssystemer derhjemme. Remedy eller ServiceNow eller hvad det hedder, altså, hvor I styrer jeres sager. Ikke? Og det at indføre kompetenceniveauer, som jeg kan tabe igen, for det er tabsaversionen. Så hvis du har været hammergod til changes de sidste 10 måneder, så rører du lige et level op. Hvis du så kvarer dig for mange gange, så rører du ned igen, så skal du udfylde det og det og det og det, og du skal øvrigt have den godkendt hos ham, og ikke bare køre igennem, som du plejer, altså alene. Og bygge processerne op på den måde, det synes jeg er rigtig spændende, og vil jeg gerne eksperimentere med. Man kan i hvert fald i ServiceNow, er der mulighed for, hvis man sådan er lidt smart, at lave noget af det her. Og det spiller på, det er jo gamification. De unge, de kender jo godt det her.
det her med at komme op på et vist niveau, så kan man nogle ting, og så kan man tage det her igen og så videre. Det er det, de sidder og laver 5 timer hver aften. I hvert fald den mandlige del af dem. Så det er jo en del af deres hverdag. Hvorfor er det ikke det på arbejde? Vi kunne udnytte den her tabservation til at hjælpe os til, at dem, der er dygtige, de får bare lov at køre igennem uden alle de her kontroller. Dem, der ikke nu er klar til det, de får dem lige smidt i hovedet af systemet. Nå, mental regnskabsføring, det kender I fra dem af, der er med projekter, altså indføre story points eller function points, eller hvad I nu kalder det, for at blive mere præcis på, at hvordan kan vi for eksempel estimere bedre. Fordi så har jeg puttet ned en bestemt møntkasse op i mit hoved, og så ved jeg, så meget det koster så meget, og så kan jeg måske blive dygtigere til for eksempel estimering. Eller, som nogle af jer nok også er udsat for, at ledelsen har fundet ud af det her, så de siger, at minimum 40% skal bruges til nyudvikling. Det er jo en mental regnskabsføring. De udnytter, at I så faktisk forsøger at gøre det, eller også så snyder I og siger, at det her var nyudvikling, selvom det var en fejlløsning. Men det er en måde at få jer til at prøve at bruge flere kræfter på nyudvikling og mindre på drift og vedligehold. Det er almindelig mental regnskabsføring. Lemming-effekt. I kender den måske fra nogle af de nyere værktøjer. Den her, den er der så mange, der har læst. En vidensartikel for eksempel, hvis man skal dele noget viden i organisationen. Så er der altid nogen, der spørger, skal vi så ikke bare sætte den til 10.000 og så snyde dem? Nej, for det måtte ikke være, det skulle være transparent. Så det skal ikke være snyd. Det skal jo være, fordi der er nogen, der har læst den. Så vi skal jo ikke snyde folk. Eller give mulighed for at give likes på en workaround. Der er nogen, der har løst en fejl og fundet en god workaround. Så man lige give en thumbs up. Og jo flere der er dem, jo højere kan den måske komme frem, fordi vi igen har den her lemming-effekt. Nå, den har der brugt mange gange før, den skal der lige tjekke. Eller i den her situation, hvor du står nu, hvor du skal i driftsæt eller andet, eller hvad det nu, der er der så mange andre, der har gjort det og det. Og nogle af værktøjerne er ved at være der, hvor man kan gøre den slags. Indramning. Det her, det gør vi allerede. Det har vi gjort lige siden jeg startede for 30 år siden, også før. Hvis I sidder og kigger på overvågning, så er der røde, gule og grønne alarmer. Hvorfor er der det? En alarm er en alarm er en alarm. Men fordi at rød, gul og grøn signalerer noget til mig, at rød det er noget farligt, og grønt det er noget godt, og det kender jeg fra trafik og alt muligt andet, så bruger vi de farver til at fortælle mig, hov, den der rød, den skal du nok lige være lidt mere opmærksom på, for det er nok en fejl. Men hvorfor giver vi det farver? Det gør vi, fordi vi er så nemme som mennesker. Flytte folk fysisk rundt i bestemte arbejde. Det er der jo nogle af os, der har eksperimenteret med flere gange. Altså det er, når man skal lave en bestemt type arbejde, så er man i et bestemt rum, og det rum indbyder til nogle bestemte processer. Og jeg tror, det var ude hos Ørsted sidste gang, hvor jeg så nogle ret fede ting, altså hvor de havde sådan et mere strategiagtigt rum. Der gik man ind, hvis man skulle diskutere, og så var alting til stede, og man blev ligesom udfordret til at gøre det. Og så var der et war room, hvor man gik ind, når man havde større fejl. Så var der sådan et projektrum, som var bestemt indrettet til, at der blev mere vidensdeling og så videre. Det er jo nudging, hvor jeg bruger omgivelserne til at udnytte via indramning, at jeg så begynder at reagere på en bestemt måde. Det er lidt dyrt, fordi det koster noget mere i indretning, men det kan være ret effektivt. Kanban-tavler er jo hot, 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 og måske også lidt for hot og lidt for overvurderet. Det er jo det samme. Hvorfor i alverden sidder vi i IT-afdelinger og putter ting på tavler? Vi har nu forsøgt at overbevise forretningen i 30 år om, at det skal ned i IT-systemer. Og hvem er nu begyndt at sætte fysiske tavler op? Det er IT-afdelingen, ikke? Fordi de laver lean. Det er indramning. Jeg kommer lige forbi den tavle. Vi står lige rundt om den her tavle og diskuterer noget. Det får mig til at have en bestemt adfærd. Helt almindelig kanban. Jeg har brugt den her med stafet, hvis der har været major incident. Fordi så folk, de kunne ikke sådan helt finde ud af, hvem havde ansvaret. Så det er meget nemt. Den, der har stafetten, og hvis ikke du kan komme af med stafetten, så er det der har ansvaret. Så går du ikke hjem. Og hvis du skal hjem, så skal du have afleveret den stafet. Så vidste jeg, hvem der havde ansvaret. Det er en helt fysisk indramning af. Den, der har den her stafet, har altså et større hændelse, de skal gøre noget ved. Eller, det har I også hjemme hos jer. Selvfølgelig har I det. Det vil I selvfølgelig ikke indrømme. Men at der er jo de her forskellige grupper. Support, drift og udvikling, som har nogle meget præcise billeder af hinanden. Og ikke altid så gode til at arbejde sammen. Ikke? Sådan er det i hvert fald op i Norge, har jeg hørt. Og en af de ting, jeg har prøvet, det er, når man skal sende et eller andet videre til nogen. Det kan være på mail eller en sag. Så får man lige et billede frem af den person. Hov, det er virkelig et menneske. Det er jo bare ikke ham, det er jo ikke idioten der i udviklingen. Det er faktisk et menneske. Og når det er ham, det er øvrigt ham, jeg også spiser frokost med. Det er bare indramning. Det er den samme mail, det er den samme ting, jeg sender videre. Men jeg får lige den her op i hovedet, inden jeg gør det. Godt.
Menuafhængighed, det tror jeg ikke, jeg vil, det kan I selv sætte. Og så driller jeg lidt med den der med basisalternativet. Jeg tror, nogle gange skal vi fjerne basisalternativet i vores systemer. Ikke? Den der prioriteten er altså sat til 3, så skal man vælge noget andet. Hvis man kender bare lidt til bias, så ved man, så bliver der ikke valgt noget andet. Så hvorfor skal den så være sat til 3 til at starte med? Ja, måden man bygger sine service management systemer er det specielt, at man kan, på grund af forankring, så kan man præsentere nogle ting tidligt, som man har brug for senere. Så man behøver måske ikke at bygge systemerne, så de passer til processen, men så de passer til, hvordan jeg træffer beslutninger. Så rigtig mange af os har det der, først skal vi det, så skal vi det, så skal vi det. Men det kunne være, at vi skulle præsentere noget fra slutningen i starten, fordi det framer mig til at træffe nogle beslutninger på den rigtige måde undervejs i processen. Hvad kunne det være? Ja, men det kunne være... nu tager jeg lige change management, det er jo en forholdsvis kompleks ting, ikke? Og der skal jeg lave en risikovurdering på et eller andet tidspunkt. Hvis jeg ret tidligt bliver spurgt om, hvor mange timer forventer du det her tager, og så først senere, når du skal lave risikovurdering, så har du allerede taget stilling til det, som du normalt først tager stilling til længere hen, fordi der har du så sagt, vi vil gå videre med det, og så begynder vi at finde ud af, hvor mange timer vil det tage. Så har du præsenteret en information, som du ikke skal bruge på det her tidspunkt, og du vil også undre, hvorfor skal jeg tage stilling til det nu, men den kommer til at påvirke din indstilling på, hvordan du vurderer risiko. Det var et eksempel. Ja. Jeg tror, hvis I sidder og arbejder med, kan I finde rigtig mange, hvor at en information påvirker nogle valg, som egentlig først skulle have været præsenteret senere, så man bare fulgte sin proces slavisk. Ja. Godt. Tilgængelighed. Der er bare nogle eksempler. Jeg tror, vi vil, for at bruge tiden rigtigt, så vil vi gå sådan forbi dem. Men sådan noget med at fremhæve ting på forskellige måder, sådan så at det er præsent, når man skal bruge det. De sidste 10 changes, hvor det gik rigtig galt, at de lige står der, når man er i gang med at løse den her ændring, eller det her med at sende et eller andet videre uden en vedhæftet fil, lige at give besked om. Du ved godt, der står vedhæftet fil nede i din mail, men der er ikke nogen, eller hvad det nu kan være. Så bliver man lige opmærksom på det. Ja, den sidste, den kunne jeg ikke lade være. Der sker jo det rigtig mange steder, hvis der er fejl, så vi ikke ved, hvem det er, så er det netværk. Sådan er det selvfølgelig ikke hos jer, men det er det rigtig mange steder. Så de får alt det, ingen gider at tage sig af. Det kunne godt være, at den der fordom, vi alle sammen har, at hvis ikke det er lige noget, vi ved, så er det fordi netværk, de har lavet kvarter, ikke? At den fordom, den skulle udfordres. Så et enkelt sted har vi prøvet det her, hvor når man så vælger netværk, så står der, inden du sender sagen, vil bede dig overveje endnu en gang, om der er en anden afdeling, der er mere oplagt. Og det er sådan set bare for at sige, jamen, det kan godt være, du har en fordom, men det er ikke sikkert, den holder, for tallene viser noget andet. Så ja, det her eksempler fra den virkelige verden i IT. Jeg tænkte, at det her, det er lige så godt at prøve at sidde og lege med og gøre, fordi det jeg har stået og sagt her, det kan man læse i en bog. Og som sagt, på selve kurset, der har vi en metode, og så arbejder vi igennem den. Så jeg tænkte, hvad kunne man gøre sådan på en halv time, tre kvarter her? Så jeg har lagt sådan en øvelse til jer på hvert bord, så der skulle ligge nogen. Og så er ideen at vælge én problemstilling af de her fire. Det skal I nok ikke spille for meget tid på. Eller hvis I allerede har en problemstilling derhjemmefra, siger, den kunne jeg godt tænke mig at arbejde med, så gør I det. Men det her med at finde systemer eller produkter, det tror jeg, nogle af jer har prøvet, hvor svært det er at få dem til rigtigt at agere som det i virkeligheden. Det er sådan en adfærdsting. Eller servicedesk-medarbejderne, som glemmer at få spurgt ind til alle detaljerne, og så skal vi bruge en masse tid på at gå tilbage for at finde symptomerne, eller hvad det kan være. Eller teknik- og udviklingsafdelingerne, som måske har lidt svært ved at få beskrevet løsningerne, så vi kan genbruge dem. Tror jeg også, nogle af jer har prøvet. Eller så tog jeg sådan en GDPR-ting og prøvede at gøre den lidt specifik og sige, at I har en eller anden virksomhed, og der er der så besluttet, at e-mail det er non-go for personfølsomme data. Og det kan forretningen godt finde ud af, men IT kan ikke finde ud af det. Og det er særligt supporten, som indimellem kommer til at sende sager videre på e-mails, hvor der er personfølsomme data, eller testteamet, som har skarpe data, som de ikke lige kan finde ud af, dem skulle de have holdt for sig selv. Det kunne være fire problemer, så I vælger den, I selv synes i den gruppe, vi lige laver er bedst. Det, der er det vigtige, det er sådan set det her nede at sige, hvad er sådan den objektive årsag til det her problem? Det skal I nok ikke bruge for meget tid på, for det, jeg synes er det mest interessante,
det er at kigge på den liste, der er om på bagsiden, som er de biases, jeg gennemgik, bare i overskrifter. Sig, er der nogle af de biases, som faktisk er årsagen til, at de her fire problemstillinger findes? Den ene øvelse, man gør, når man arbejder med nudging. Den anden øvelse er, at det kunne være, at der er en af de biases, jeg kan udnytte til at få folk til at agere anderledes. Så vi har to. Det ene er at bruge bias som årsag, og den anden er at bruge bias som løsning. Så de to er altså det mest interessante i opgaven. Og jeg plejer at sige, når folk de siger, at vi arbejder med nudging, og det sådan mest lyder som brainstorming, så arbejder det ikke med nudging. Hvis ikke man kan forankre det i en bias, så er det ikke nudging. Det er fint nok, det adfærd og alt muligt andet, og det kan være, at det er sjovt ballade, eller man har fundet nogle sjove ting, der virker. Men hvis ikke man kan henføre det til en eller anden bias, som på en eller anden måde er eftervist, så er det ikke nudging. Så udnytter jeg ikke, at menneskets irrationalitet kan bruges til at gøre noget bestemt. Så det her med at sidde hele tiden og arbejde med biasene, det er det, jeg egentlig gerne vil have, I gør, når I kommer hjem. Ja, så kan I komme med konkrete forslag til, hvis I nu ved, hvad den her bias er. Hvad kunne man så gøre? Jeg viste nogen på IT. Og jeg har forsøgt at lave dem så meget nede på jorden som muligt, også for at det her ikke bliver alt for komplekst. Og så det næste, det tror jeg er ret vigtigt. Det første er den overhovedet effektiv. Jeg har så siddet i rigtig mange workshops. Åh, vi skal det her, det kunne være sjovt, og det skal sådan rød en op på tavlen, og når man gør det der, så skal der ske det og sådan noget. Og man bliver så kreativ. Vi kommer til at virke sådan, tror jeg, sådan helt nede i maven. Tror jeg, det virker. Ikke? Er det effektivt? Det andet er, kan det gennemføres? Når vi kommer til ledelsen og beder om 500.000 til det, og så siger de, hvad er så beviset? Fordi de er rationelle. For at det virker, så siger de, 500.000, det kan du godt glemme. Ikke? Så hvad koster det at gøre det? Det er bedst at finde de billige løsninger. Og til sidste, det næste sidste, det er, har det uønskede sidevirkninger? Vi stod lige og diskuterede den her ude i pausen med, at man sådan kunne komme op og ned i niveau i de her værktøjer, man har derhjemme, ikke? Efter hvor erfaren man er, efter hvor dygtig man er. Hvad kunne det have uønskede sidevirkninger, hvis vi gør det? Hvordan vil det påvirke teamforståelsen, hvis vi er på vej til at skue over i agile teams og sådan noget? Så man skal lige være sikker på, at man ikke får alt for mange uønskede sidegevinster med på. Og så det sidste, det er lige prøve de her tre etiske spørgsmål af. Kan jeg gennemskue, at det er det, der sker ved mig? To, er det, kan jeg vælge det fra? Kan jeg lade være med at gøre det? Og tre, er det egentlig til fælles bedste, eller er det mest til chefens bedste? Så det er sådan lige, at det er etisk også på plads. Så når I står i kantinen, og der er kommet små tallerkener, det har I alle sammen fået, ikke? Så der er små tallerkener alle steder nu. Det er sådan, sundhedsvæsenet var det første med alt det her nudging, ikke? Så det var en af de helt store nudges, det var små tallerkener. Fordi så skal jeg aktivt op to gange, eller tage to tallerkener, for at vælge det nudge fra. Men det lever op til alle kriterierne, ikke? Et, det er gennemskueligt. Alle lagde mærke til, at pludselig en dag var der små tallerkener. Det kan vi godt se. To, jeg kan vælge det fra. Jeg kan bare gå flere gange, eller tage to tallerkener med ned. Og tre, sådan generelt er det nok til fælles bedste, at vi ikke æder os fra sans og samling til hver frokost, ikke? Så det er bare et eksempel. Hvis I kan huske det, så kan I også bruge det som eksempel, når I skal gennemgå jeres notches. I når nok ikke til 7'eren, men hvis I når, så hvordan kunne I sådan helt konkret gøre det derhjemme? Hvis det er klart, hvis Morten Mønster havde været her nu, så havde han sagt, hvad i alverden har du gang i? Du beder ikke folk om at sidde og forsøge at arbejde med det her på 20 minutter. Du gør skaden værre. men jeg har det også sådan, at man skal, nogle gange skal man ned og have fat i materien og lige prøve at mærke på det. Jamen, der var to grupper, som lavede GDPR, og en, der lavede systemejerskab, som jeg kunne høre det. Og det, der sådan er hjertet i det her, det er jo selvfølgelig, hvad er det for nogle biases, der er årsag, og hvad er det for nogle biases, der kan være løsning, og så er det at vurdere dem. For alt det andet, det er bare almindelig adfærdsarbejde. Det gør I også med alt muligt andet, I går og laver, ikke? Når I laver procesarbejde. Så det er de tre ting, der ligesom er kernen i det. Og jeg tror, jeg sagde det til en af grupperne, hvis ikke man ligesom henfører det, eller forankrer det i en bias, så er det ikke nudging. Det er adfærd og alt muligt andet, det er fint, men det er ikke nudging, for det nudging handler om at bruge den bias, vi har, positivt eller negativt. Jeps, lad os prøve at høre lidt. GDPR, vi kan starte herovre, så lad os lige tage noget af jer først. Havde I nogle bias, som I tror kan have ført til den her adfærd?
fordi man har valgt til at gøre tingene på en måde. Ja. Så almindelig vane. Ja. Ja. Altså, så glemmer man, at der var nogen, der sagde hos nu. Ja. Fordi det ligger så. Ja. Det ligger bare råd. Det er en færdighed, der er bygget ind. Ja. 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 Jeg synes, I nævnte i hvert fald en mere, der I stod og snakkede, ja, af de her biases. Ja, så snakker I lidt. Ja, sandsynlighed. Ja. Måske tænker, yes. Det var ikke. Bare fordi jeg lige gør det, der ikke nok der. Det er ikke derfor, at vi bliver næste dag. Ja. Altså det er helt, I kan næsten høre det. Lyder det ikke rigtigt? Det er en menneskelig ting. Hvis bare jeg gør det, og de andre ikke gør det, så er det så lidt sandsynligt, at vi ryger til datatilsyn. Og når alle tænker det, så er sandsynligheden faktisk ret høj. Det er en helt klassisk bias. Så den der tror jeg, I har ramt noget. Altså, der er ikke noget, der er rigtig og forkert her, men I har ramt ned en bias, som jeg tror er drivende i den her. Så inden I får lov at fortsætte, så tager vi lige den anden gruppe, der arbejder med GDPR, fordi ellers så har I ikke noget at sige. Har I nogle andre biases, der kunne være årsager? Vi har også tabt. Ja, yes. Hvad er det, jeg er bange for at tabe? Det er, når man sidder og arbejder med den, ja. For de her informationer. Yes. Hvis man ikke har den, ja. Så taber man noget. Så jeg taber bekvemmelighed, fordi det er meget nemmere, at det lige ligger i den her mailkorrespondance, vi har. Hvad taber jeg mere? Når jeg skal tage den her information og flytte den over i et andet system, så det lægger ned og i underlås og slå og sådan noget. Hvad bruger jeg der? Tid. Er der noget, vi mennesker hader at tabe, så er det tid. Så det, at noget koster mig ekstra tid, uden jeg får noget for det. Ja, vi ser jo vores tid som en investering. Det kan godt være, vi ikke lægger mærke til det, men det er det, der ligger i tabsaversionen. Jeg skal faktisk ret meget til, for jeg vil bruge noget tid for at få noget. Der skal faktisk mere til, end det jeg får. Så der vil vi komme tilbage til, hvordan I så styrer det, men jeg skal opleve, at jeg får mere ud af at bruge den her, end der umiddelbart er i det. Så jeg tror, at de to, det er sådan set nok kernen i det. Sandsynligheden, det er kun mig, og så jeg overgår ikke det her. Det tager min tid, chefen ser det ikke, jeg bliver alligevel ikke belønnet, jeg ryger nederst i kæden, hvis jeg laver alt det her, fordi så kan jeg kun lave halvt så mange sager om dagen, som jeg har kunnet før. Yes. Good. Lad os lige køre, så vi kører lidt rundt her. Så lad os lige snakke ejerskab. Hvad har I af biases, som gør, at det kan være svært at få sådan nogle ejere til at steppe op og sige, jeg er den? Vi tænker lidt om sådan en omvendt lemming-effekt. Ja. Ja. At der i virkeligheden ikke var nogen, der ville have, ja. Den, som man netop tænkte, der er ikke nogen andre, der vil have den. Det er så hatten, ikke? Lige præcis. Yes. Yes. Ikke? Man er udstødt, hvis man er ejer. Ja, det er fedt. Tilgængelighed, altså det der med, at der bliver sikkert sat en ret stor distinktion imellem, jeg kommer fra forretningen, det er noget IT-relativt, yes. Det er mit arbejde, det er ikke tilgængeligt, altså man kan mentalt er det ikke tilgængeligt for mig på samme måde som mine reelle arbejdsopgaver. Så alt det der IT, det er ikke særlig tilgængeligt i forretningen, og derfor så fylder det ikke så meget. Når så nogen kommer og spørger mig om det der job, så er det sådan en eller anden, der kommer fra en anden planet. Yes? Ja? Ja? Havde I mere? Jamen, vi taler også omkring, hvad kan sige, lidt ansporet dig også, altså tabsaversion. Altså, hvad kan man relativt vinde på det her? Yes. Det er ikke noget, man reagerer med over forsøgen. Man kan kun tabe ved det, fordi jeg bruger 20% af min tid på noget, som ingen bemærker, og som ingen synes er vigtigt. Ikke? I værste fald. Ja, og ja, lige præcis. Så jeg sætter mig ud i en udsat position. Jeg har alt at tabe og intet at vinde. Sådan tror jeg, hvis man sådan kigger ind bagved hos dem, der bliver bedt om det her, at de dybest set føler. Og det er den følelse, vi skal have fat i. Jo. Det er den her. Godt. Det er altid en god idé at starte på tabsaversionen, for den er tit. Altså jeg tror også, jeg sagde det, det er en af de største driver for os som menneske. Det handler hele tiden om, at vi ikke kommer til at investere mere end det, vi får. Helt basalt for os. Ellers vil vi heller ikke kunne overleve som menneskehed. Jeps. Godt. Vi skal ikke i dybden. Var det svært? Ja. Ja, det er sindssygt svært. Og det er også derfor, at Morten han vil sige, det kan du ikke gøre, fordi nu tror de kan det, og det kan man ikke. Lige præcis det her er jo hjertet i det, det er at få sammenhæng mellem bias, og man skal jo kende de her biases meget bedre, end ved at bare lige har stået og læst dem højt, ikke? Og så reaktionsmønstre, og hele tiden sidde og arbejde med, at det er rigtigt.
Og mange tror, at nudging handler om at være kreativ og sætte en masse ting op på en masse fine brainstorms og sådan noget. Det er det her, der er hjertet i det. Det er den her analyse, I har været i gang i. Det er der, man bruger tiden. Det andet, det skal nok komme, når I har lavet det. Så lad os lige tage den anden. Fordi det her, det er jo biases, der er årsag til jeres problemstilling. Er der nogen af dem, I kan udnytte? At sige, når mennesket har den her forudsigelige irrationalitet, så er der nogle af de her biases, som står på listen, som I faktisk kunne udnytte til at ændre den her situation. Jeg ved ikke, om I er noget at tale om det? Jo, vi har lidt om tilgængeligheden. Ja. Altså det der, yes. Du nu, hver gang du skal sende en mail, og der er noget i, at du så får en pop-up om, at her er et CPR-nummer, er du sikker på, at du vil sende det? Ja. Yes. Eller noget, der ligner et CPR-nummer. Ja. Yes. Eller det her dokument har en kategori følelse om. Ja. Ja. Det gør det tilgængeligt, og så bliver jeg pludselig opmærksom. Det er helt banalt, men ekstremt effektfuldt. Så ja, hvad siger I? Det samme. Det er unfair. Ej, det er også, jeg skulle have taget jer modsat rækkefølge nu her. Det var ikke fair. Har I nogle andre af dem, der var der, som I siger, dem kunne vi udnytte? Altså, I kunne også udnytte den der sandsynlighed. Og sige, erfaringen viser, at i x antal sager, så er der faktisk så mange, der gemmer noget, de ikke skulle have gemt. Eller sådan noget. Så man kan også vende den rundt og vise. Det kræver, at man får samlet det data op og ved det. Men det kan man jo nemt gøre. Man kan hurtigt søge igennem de der mails og finde ud af, hvor mange steder er der faktisk noget af det. Og så vise. Vær lige opmærksom på, at det kan godt være, at du undervurderer sandsynligheden, men prøv at se her. Sandsynligheden er faktisk ret høj, for at du kommer til at sende mail videre. Uden at jeg faktisk skal ned og smage på mailen, men at jeg bare kan sige, du er i gang med, eller en gang om ugen, eller et eller andet. Så mange har der været den her uge, eller hvad det nu kan være. Ikke? Så den kunne I også, man kan også vende dem rundt på den måde, positivt. Godt, hvad siger I? Har I fundet nogen, I positivt kunne bruge til at få de her systemer op på ølkassen? Indramning, hold da op. Så I skal bare manipulere dem til det. Ja, ja. Yes, yes, yes. Jeg tror faktisk, at en af de ting, jeg har set på indramning, det er en organisation, som laver en kontrakt. Så der bliver indgået en tre-personers eller en tre-parts kontrakt mellem den her nye forretningsejer, vedkommende chef, for der er en anerkendelse af, at du er nu udnævnt til, og der står i kontrakten, og IT. Og så indgår man en skriftlig kontrakt. Det er ren indramning. Man skal lave det samme arbejde bagefter. Og en kontrakt internt er ikke særlig meget værd. Men det er indramning, og det ser faktisk ud til at virke i den organisation. Det synes, det er det, man kan gøre, at man gerne vil, men det er jo... Ja. Det gør jo ikke noget, at de så udfører. Nej, så vi er kun noget til overhovedet at få dem til at sige ja til opgaven. Det er rigtigt. Rigtigt, ja. Har I tænkt, er der andre af de her, I kunne udnytte? Et af problemerne er jo, at de ikke altid repræsenterer alle brugerne. Så snart det ud, om man kunne overveje tilgængelighed. Yes. Placeret de der product owner, sådan hver fredag skulle de sidde ja. Ude yes. Et andet sted. Yes. Møde dine tester eller sådan noget. Ja, ja, ja. Yes, altså der er ingen tvivl om det der med at komme ud og se behovet for, at der er faktisk en, der er ambassadør på vegne af forretningen. Det vil gøre det meget mere synligt, at der er et behov her, og jeg måske faktisk kunne blive populær og sådan noget. Ja, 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 ja. Det er en rigtig, rigtig god idé. Ja, sådan tiden taget betragtning, så tror jeg, vi springer. Nej, altså, vi skal selvfølgelig have, om I har nogle konkrete. Kom på sådan nogle konkrete ting, man kunne gøre. Konkret nudges. Nu vil jeg starte over hos jer. Så. Hvad kunne man helt konkret gøre? For at udnytte det her. En ting, vi tænker på. Ja. Det er måske den bare irriterende. Men, det tager vi under bieffekter. Ja. At når uden var gået, så kom der en liste op og stod. Det ser ud til, at der er personfølelser med mail, data i de her tre mails. Yes. Skal vi slette dem? Det synes jeg er en rigtig god idé. Og det kan godt være det irriterende. Men og du kan vælge den fra og alt det her, så det er et notch. Ja. Ja. Yes. Ja, ja. Ja, ja. Og det kan man. Jeg kan bare sige nej. Du skal ikke slette den. Ja. Jeg vælger at overtræde hele vejen. Ja. Sammen med Britta. Nej. Ja. Skal vi lige give jer en chance, så også havde I noget helt konkret, som I sagde, det kunne vi gøre. Jamen det var også sat op, at netop er der kommet sådan en trap op, fordi der er noget følelse om det her vigtige problem. Ja, altså den, I allerede foreslog, da I talte om biasen, ikke? Også et enkelt forslag, som er til at have med. Ja. Og hvad med jer?
I har lavet de her seancer og så videre. Var der andet, I havde tænkt, I kunne gøre? Nej, det var ikke. Vi blev ikke mere konkret om det. Nej, nej. Vi synes, vi var... Ja, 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 også, men det var mere, om der var flere nudges, I havde. Nej, nej, nej. Altså, der er jo også organisationer, som modvirker den her tabsaversion på flere måder. Det ene, det er, den her udnævnelse, det er noget, vi gør til folk, som vi tror skal have ledervejen. Så det er en måde at få trænet dit ledergen, det er det her med at skulle arbejde sammen med alle brugerne på tværs af organisationen og sådan noget. Så det kan jo være med til, at man, hvis man har den, så skal man så også gøre det. Det skal jo ikke være sådan, så hver gang der så bliver udnævnt en ny leder, så er det en anden. Ikke? Men at det kan være en vej, en del af karrierevejen. En stor nordisk farmavirksomhed har også gjort det, jeg ved ikke om de stadig gør det, at de holdt et årligt symposium for de her folk. Tilfældigvis var det aldrig i Danmark, og tilfældigvis var det steder, der var meget behagelige at være, og meget langt væk. Og så kan man sige, det er belønning, og så vi havde den her snak, er belønning nothing eller ej, det ved jeg ikke, og jeg vil ikke bruge mere tid på at diskutere teorien i det, men det er i hvert fald en måde at forsøge at få folk til for det første at se sig selv som en, der er flere end mig, så jeg udnytter lemmingeffekten, og det andet er, at jeg får en belønning for det, jeg laver, så jeg ser, at det er ikke kun tab, det her. Der er faktisk meget fedt på Barbados, ikke? Ja, det kræver så, at man har penge nok til det, og synes, det er vigtigt nok. Yes? Ja? Men det med tabsalvation er mest noget, der ligger i problemdelingen, og ikke den løsning, man ser, altså det er den så. Det fede er, at vi kan vende de her biases både til at bruge dem som årsagsforklaringer, men det vi bruger et notch, det er altid, at den skal banke lige ind i sådan en bias, og sige, jeg ved, hvis jeg trykker på den her knap, så gør han bare sådan her helt af sig selv, fordi han er irrationelt forudsigelig. Så når jeg trykker på den der knap, så gør han det. Så når der står Barbados, hvis ellers det er den rigtige type mennesker, så pludselig så kan de godt, ikke? det er sådan en knap, man skal kunne trykke ned i den her bias. Det notch skal ligesom udløse den her rigtige trigger, kalder man det også, ikke? Der trigger den her irrationelle forudsigelige reaktion, som vi som oftest ikke kan lade være med, altså, når det kommer til stykket. Hvor mange af jer går op og vælger maden to gange, efter vi har fået små tallerkener? Okay, nogen. Folk med et højt stofskift er nødt til det, ikke? Men de fleste af os, vi vælger faktisk at lade os leve med det her notch. Det er det nemmeste, og vi ved jo egentlig godt, det faktisk er meget godt for os, kan I se, ikke? Så gør vi det. Ja, så. Nå. Ja. Noget nogen af jer tale om det her med at vurdere dem. Altså det er klart, at hvis man sådan rigtig skal i gang, så har man test, og man er pilot, og alt muligt andet. Fordi man kan virkelig komme til at gøre skade. Ikke? Men er nogen af jer, der har sådan tænkt, er de etiske, er de effektive, er de gennemførlige, og hvilke sideeffekter? Specielt det med sideeffekter er måske meget godt. Er nogen af jer, der fandt nogle sideeffekter til de fede ting, I har fundet på? Negative sideeffekter? Nej, noget ikke dertil. Det er en rigtig vigtig ting derhjemme, fordi man risikerer jo, altså det ved I, når I laver målinger for eksempel, ikke? At når man sætter en måling i gang, så får man negative sideeffekter på andre ting. Ikke? Og det samme gør man altså med notches, så man skal være rigtig, rigtig varsom. Ja, og man får også den adfærd, man trykker på. Og så skal man finde ud af, om det var den adfærd, man ville have. Vil jeg gerne have, at dem jeg primært får som forretningsejere, er nogen, der tænder på Porsche og Barbados. Ikke? Eller er det ikke den type, jeg faktisk vil have som forretningsejere? Så, og så videre, ikke? Så ja, nu tog jeg en af dem, I ikke selv havde taget, for ikke at havle noget ned, I havde lavet, men det er jo et eksempel på det. Så det er en del, og så det andet, synes jeg personligt, og så kan man have en holdning til, om man vil være etisk eller ej, men jeg synes, at i alt, hvad man gør, når man leder, så skal man undgå manipulation. Og det har vi skulle i gammeldags ledelse, og det synes jeg også, man skal i moderne ledelse. Så hvis vi bruger notching, så skal vi undgå manipulation, og det vil sige, at man skal altså kunne se det her notch. Man skal kunne vælge fra og gøre det, man alligevel ikke burde gøre. Og man skal, det skal være til fælles bedste, ikke kun chefens bedste. Så det er også en vigtig ting lige at tjekke hver gang. Jeg håber, I har fået en lille smule ud af det her. Det går selvfølgelig lidt stærkt og sådan lidt overfladisk. Men I har fået sådan en første fornemmelse af, at det kan faktisk godt bruges i IT. Og det er ikke kun noget, man kan bruge i reklame og i sundhed og i det offentlige. Så det var i hvert fald meningen. Og ja, I er velkommen til at linke op på LinkedIn eller et eller andet, og indimellem svarer jeg også, hvis der er et eller andet, I har spørgsmål på et eller andet konkret, så kan det godt være. Men det er ikke altid, det går så stærkt. Ja. Når man nu er sådan helt med at vise, ja. Hvor starter man, altså de der bøger, du peger på, hvorfor en er den, man vil? Ja, det kommer lidt an på, hvem man er. Altså der er ingen tvivl om, jeg synes, Kahneman er bedst. Ja, okay.
den er nem at forstå, den er propfyldt med gode eksempler, og han angiver også en vej frem. Hvis man ikke har helt så meget tid, som hvad der er 400 sider eller sådan noget i den, ikke? Så er det Morten Mønster. Morten Mønster, det er Jytte for Marketing er gået for i dag, tror jeg. Ja. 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 Der har man lige 20 minutter til at høre her, de tre, ja. De sidste barriere på, ja. Hvad sindringer. Ja, okay. Så det er et godt sted også. Ja. Det er to steder i hvert fald, man kan starte. Og så gå hjem og prøve det. Ja, ja. Simpelthen. Det er nok den vigtigste, ligesom alt andet. Træn.